I dag vil jeg lave en outfit of the day og vlog. Og jeg vil starte med outfittet. Vi starter lige med håret. Det var sådan helt almindelig hængehår med et mørkt pandebånd, sådan en elastik. Og så har jeg en ørering i fra, hvad hedder den nu? Tiger, Tiger, kald det hvad I vil. Og jeg har ikke nogen ørering her i, for den har jeg taget af. Så har jeg sådan et halsterklæde her på fra Pieces, og det står lige fra Pieces. Og jeg tror ikke man kan få den mere, fordi at det er over 2 år siden jeg købte den. Og jeg er glad for den. Altså jeg ved det ikke, fordi at jeg ikke særlig meget Pieces. Min mor har også købt den til mig, det er fordi at jeg blev mega forkølet og alt muligt. Så har jeg den her trøje på fra London. Og der var sådan en Mickey Minnie Mouse pandebånd på med sådan nogle ører og sådan en sløjfe med sådan nogle perler, paljetter-agtige, og så var en hvid trøje på fra Bilka. Så har jeg mine bukser. Sådan nogle stramme cowboybukser. Og ja, så har jeg hyggestrømper på. Så det var min outfit. Ej, det sluttede lige præcis 2 minutter, mit outfit. Og så vil jeg lige nævne, at jeg skal ud og købe fødselsdagsgaver til min bedste veninde i morgen. Eller en af mine bedste veninder i morgen. Og det er hende, jeg deler kanal med, det er Pernille. Og det er fordi, vi skal holde fødselsdag på klassen i morgen, og vi holder fødselsdag sammen. Men vi giver også gaver til hinanden. Men altså, vi giver hinanden gaver for 100 kroner. Og jeg gider helst ikke sige, hvad det er, jeg vil købe til hende. Fordi at vi, fordi at jeg deler kanal med hende, og hun vil gerne se de videoer, jeg lægger ind alene, og sådan. Jeg vil gerne se hendes videoer, jeg lægger ind alene, og sådan noget. Og forresten, jeg skal nok lave en roomtur på et tidspunkt. Jeg ved godt, I ikke har bedt om det, for vi har ikke opvejet særlig mange videoer. Men I kan lige se min elskede seng. Og jeg er stort set inde på mit værelse. Hele tiden. Hele tiden. Jeg siger det. Ej, kom an på, når jeg skal have noget at spise, hvis jeg gerne lige vil hygge med mine forældre eller sådan noget. Derfor har jeg masser af stringlys og sådan noget firkantslys. Jeg har også mit pæneste. Det pæneste. Ej, det døfter faktisk ikke, men altså, det er pænt. Og så er det bare på meget langt ned. Så det er mit pæneste. Mit. Der er sådan nogle blomster, solsikker i forskellige farver. Nå. Ja. Jeg sidder også lige og tænker over, fordi at jeg har sådan nogle sådan nogle 4 gule kort her, jeg skal bruge. Jeg skal skrive noget på. Og det ved jeg bare ikke, hvad det skal være. Så ja, det sidder jeg også lige og spekulerer over. Så jeg har tænkt mig at lave den her, og den her den bliver så ikke så lang. Og hvis I undrer mig over, hvad jeg tog nu, så var det ligesom i vores værkomstvideo. Den her bøtte med nogle sådan nogle tic-tac-agtige nogle i. Og jeg kan bestemt bedst lide dem her gule nogle, hvis I kan se, de er gule. De hvide, de er sådan lidt stærke.
Det var det hvide. Og de gule. Og de gule. Den her, det blev altså ikke så lang, fordi at... Sjovt nok. Hov. Og her er den anden ørering til mit øre. Et der. Så jeg skal også sætte den her i, altså det er sådan lidt mærkeligt. Så har jeg 2 øreringe i. Så vi ses. Og jeg slutter lige præcis på 5 minutter. Eller 6 minutter, undskyld. Den er op på 48, 49, 50. Kom så. Tæl ned med mig. 55, 56, 57, 58, 59. Farvel.